I have a deep drive inside me to go where nobody has gone before. それはつまり創造性を新しいレベルまで引き上げることなんです。Den nye generation 7000 fra Miele sætter nye standarder. Serien er langt mere intuitiv og innovativ end nogensinde før. Til altid perfekte resultater. Først når teknologien bliver så intuitiv, kan ægte kreativitet blive til. Genopdag perfektion. Med Miele.